Anton! Puha. Anton, hvad laver du? Hvor er du våd. Nej, hvor er du våd, hva'? Puha. Nej, Anton! Puha. Anton, kom her! Dygtig! Ja. Er det dejligt med noget? Hvor er du dejlig våd, hva'? Det blev mormor rigtig glad for, hva'? Ja, det blev mormor rigtig glad for. Ja, mormor bliver rigtig glad for dig, hva'? Ja, mormor bliver rigtig glad for dig.